mange ettaller vil du have? Ja. Kan du også godt putte et femtal derinde? Fuck, hvor du sidder. Og så et p. Stort p. Femtal er lidt mellemrum. Nå. Jeg vil gerne have et p. Sådan der. Hvad forstår du? Nogle dealer. Hvad er sådan? Syv lille dealer. Ja. Hvorfor skal femtal så være der? Det er mellemrum, det sagde jeg også til dig. Jamen, kan man ikke... Nå, men så kan vi lave et stort p der. Ja. P! P! Lille diller p! Lille diller p! Det er som en eller anden fucking... Lille rat navn. Ja, præcis. Lille diller p her! Så du sidder, og du styrer tastaturet. Jeg sidder, og jeg styrer musen. Lad mouse bause. Den kender jeg. Så starter det! Yeah! Vi ser, hvad der sker nu. Dårligt til det her egentlig. Jeg tror det er fordi jeg blinker så mange gange. Palkoi pol. Yes. Yes. Palkoi pol. Palkoi pol. Det står at pjæs to be locked. We need to get it this way. This way we go. Kommer der sådan en mand ned for loft? Det er bare sådan. I think the shortest way out is the southeast wing. Hey, Donald, follow me. Did you hear that? Hi. Den der ting der kom, tror jeg. Okay, vi må ikke møde op med andre mennesker. Nej. Vi skal være asociale. Vi er nødt til at være asociale. Det er derfor folk de døde rundt omkring os. Ja. Se. Hvem siger ikke, at det er... Det er lige sværere. Hvem siger ikke, at det er sværere? Nå, se. As. Ja. I'm like, show yourself. Hvad er show yourself? Hvad fuck er det der? Okay. Tak, hvad er det der? Jeg ved det ikke. Okay, løb. Jeg kan ikke løbe. Nå, vi kom ned i kælderen, og vi mødte noget nyt. Vi mødte nye venner. Men det ser ud til, at fordi vi er så asociale, så gider folk ikke at mødes med os. Jeg kan ikke gå! Okay, show yourself. Det er en mærkelig ting. Jamen, det kan være, der er noget... Det kan godt være, der er noget godt ved enden af tunnelen. Vi fik et achievement! Det kan være, vi får et achievement igen i sidste ende. Det er fucking det værd. Hvorfor fuck er der så mørkt hernede? Aaaaaah! Løb! Sådan! Der med! Nej, jeg er død! Di-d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 i-
No passing when the Tesla gate is active. Okay. Okay. Skal vi så bare Jeg synes ikke lige, vi skal bare... Checkpoint. Point of no return. Fuck, skete der. Kæft, han har været ude at skide. Det er det, jeg siger. Nå, nej, nej, nej. Det gør det, eller hvad? Nej, det gør det ikke. Vi faldt igennem jorden. Ja. Vi faldt igennem gulvet. Vi er ikke døde. Nej, vi er ikke døde. Hvad fuck er det? Hvad for dig? Lige ud den der vej. Lige ud den der vej. Okay. Det går lige ud den der vej. Hvorfor tripper vi så godt meget? Da vi... Hvor er vi henne?
Ja, hey, vi er tilbage. Det var for lækkert. Lad os gå ind igennem en af de andre døre. Vi går herind. Den her. Vi går herind. Vi tripper fucking meget lige nu. Er vi nederkommet eller sådan noget? Vi kravler i hvert fald på væggen. No man's land. Okay. Fuck, vi tripper. Vi tripper fucking meget. Jeg skal jo klare, at han ser syge, når han skal røre fuldstændig. Jamen, hvordan sker der nu? Der er fucking meget gas ned i øjnene, og blikker fucking mor. Slap af. Hvad fanden er det? Okay, jeg håber, du gerne. Han tænker sig selv på ansigt. Hvad gør vi nu, Saks? Nå, du er alt for den her gang. Det er godt at se, at du er i et med den her. Eller ham, der stiger. Quick math. 4 plus 1... 8. Åh, løb. Jeg fik din prop i øret. Gjorde jeg? Ja, jeg gjorde så. Åh, vi kan gøre det. Det er helt vildt. Fuck, hvor lækkert. Hallo? Hallo? Lotte, hvor er du henne? hvor er den henne, tak? Hey, vi går den her vej. Fuck, hvor er det hyggeligt. Hvis den er for enden af den her, ikke altså. Fucking grej. Okay, hvad vej skal jeg kigge til? Okay, der er to. Det er Roberto og Ulrik. Det er vi enige om. Hvem er hvem? Han gik derhen. Ja, det er Roberto. Det er Roberto. Roberto har en fucking klam røv. Vi skal den der vej. Okay, vi går tilbage til Ulrik. Ja, vi går tilbage til Ulrik. Der er en knap. Der er heller ikke nogen knap. Saks, vi er fucking screwed. Hvor er Ulrik igen? Ulrik! Hallo? Han gik derhen. Han stod der i. Han gik lige. Det er sgu da klar. Hey, der er sådan en ting derhen. Men? Twitch. Åh, fed. Ej, han er der. Ulrik er der. I kan se. Der er han. Og der skal ikke en ske. Jamen, Ulrik er på vej den anden vej for helvede. Nej, lad være. Hvor vej er Ulrik på vej hen? Der. Hey, der. Lækkert. Løb for satan. Løb! Tænk dig nok. Liv. Nej, han kommer nu. Nej, se. Han har ikke set os. Læg nogle øjne. Sæt sig på. Han dør! Der er en dør! Hurtigt. Det var koldt, det elevator. Okay. Der har bare været kolde. Vi fucking gjorde det! Der har bare været kolde. Men vi fik ikke noget achievement. Spil. Hvad? Er den tændt? Det ved jeg ikke. Den er ikke tændt. Der var sådan en rød lampe sidste gang. Nå, ah, okay. Åben døren. Tryk lige Q for helvede. Okay. Tak. Jeg venter på, at du gemmer. Nå, fordi hvis der er, vi dør, så kan vi bare gå tilbage. Ja, så lad os gå hen og lukke døren. Og bare sådan en mand, der falder ned bag ved os. Den lukker jeg sig selv. Skide godt, vi går den her vej. Fed. Vi skal ikke den vej. Fordi det er den der, hvor vi døde sidst. Hvad skal vi? Ui, der er en gasmask. Nå, du vidste, at det bliver sort gas der. Der er sådan en ting. Og vi tager flere ting. Vi skal bare have alt. Cool! Hey, der er batterier. Batteries. Hvad skal vi bruge batterier til? Det ved jeg sgu da ikke. Og vi skal bruge batterier til en ny. Vi står bare med røven for at komme ud af den. Nej. Nej, vi skal kigge for helvede. Det er spændende at se. Hello?
vi er her. Nej, vi skal den der vej. Ja tak. Nej, nej, tak. Vi skal trykke på knappen. Ja tak. Blink. Ja tak. Og så løb bagud. Løb baglæns. Baglæns. Du kan godt løbe baglæns. Skide godt. Vi skal hen og lukke døren. Vi skal derind, mand. Nej, vi skal lege. Fordi vi kan stadigvæk godt komme den der vej. Okay, vi går den vej. Okay, bagud. Bak. Og så... Ja, og så fortsætter vi. Ja, det er skide godt. Det er her, vi kommer fra. Nej, vi er ikke været her. Hvad er det der for noget? Det er der, hvor vi faldt kæmpe gulvet og alt muligt. Nej. Vi skal derind. Vi har keycard. Hvordan bruger man det? Vi har ikke noget keycard. Jo, vi har så. Ikke sådan... Jo, vi har keycard. Okay, man skal bruge højere keycard. Fucking lort. Kæmpe gode sagt. Ja. Vi er fucking dygtige. Det bedste på jorden. Den vej synes jeg ikke, vi skal gå. Nå, okay. Det var du frisk nok på. Fair nok. Lige meget. Glem det. Men der har vi været. Ja, det er det, jeg siger. Men det har du ikke sagt. Det er den her vej. Den dør lukker. Nej, vent. Det er herovre. Sådan. Den her vej. Er det ikke der? Det er her. Ja, der. Sådan, der. Det var også det, jeg sagde. Nej. Hvad for? Ej. Lockdown. Checkpoint lockdown. Okay, vi gør. Kan vi gå derind? Prøv at... Det er tab, der er menuen. Just key cards. We insert a slot, but nothing happens. Prøv at se, om du kan åbne den. Jeg har ikke lyst til at komme derned. Nej, det er... To be very honest. Jeg glemte at lukke døren. Okay, så løber vi lige hele vejen rundt. Ja. Hvor er vi overhovedet på vej hen? Baglæns. Hvor er vi overhovedet på vej hen? Samme sted. Kan vi bruge den der keycard derhen? Nej. Jeg vil også gerne hen og lukke den der. Nå, bare luk bare der. Ja, det er også. Hvad fanden kan vi så have hende? Olo? Nej, jeg skal have den der. Give it to me. Okay, sagt. Tap. Og så sådan der. We need to fucking go. Ikke den vej. Jo, den der. Jamen, der er ikke nogen. Der kan ikke åbne døren. Okay. Så, we need to quick save. Hey, vi kan komme derind. Er det ikke den der maskine der? Det er den, jeg ledte efter. Hvad er for en SCP? Bare lige hen og lukke den der. Bare lige fordi. Yes! Okay, har du styr på den her maskine her? Finery. Nej, kig der. Hvad skal den på? Fine? Very fine. Vi tager den bare på fine. Fuck det. Hvad er den nedenunder? Den ting nedenunder? Nej, det er sådan... Jeg tror, det er den sådan... Du får aktiveret den. Vi skal bare lige putte noget derinde først. Så hvis... Q, eller ikke Q, hvad hedder det, tab. Så smider vi den der, og så går vi ud. Og så gør vi... Hvorfor? Fordi... Laver vi sådan en tor? Jamen, vi har nemlig allerede en tor, så håber vi på, at det bliver bedre. Så kommer nu der. Der er en billede her. Nej, det er ikke. Vi har ikke plads til den. Vi fik et spil. Dejligt. Lad os lige prøve igen. Så på rough, siger du? Ja. Det gjorde det ikke? Jo. Nej. Det gjorde det ikke. Sådan der. Han blev brændt. Let's go! lad os lige gå. Men prøv, quicksavede du ikke inden? Ah, jo. Ja, lad os gøre det imens. Det finder vi hurtigt ud af, om vi kommer frem til noget brændt kul eller noget andet lort. Hvor er vi henne nu? Har vi det stadigvæk? Vi har masker. Fuck, hvor lækkert!
Nej, det er fordi man husker den dobbelt. Okay, og så sætter du den på fine. Nej, men prøv den der. Fine, den der. Fine. Nej, fine. Er du sikker? Ja, okay, kors. Det kan vi godt. Det kan ikke gå galt. Sådan der. Dejligt nogle minutter. Into the zone, into the comfort zone. Get into the zone, into the zone, into the okay never mind. Nej. Hold kæft. Nå, fair nok, vi går. Det er altså din fejl. Det skulle altså ikke ligge på kuglen, man. Der skal vi ikke ind. Nå jo, der var stadigvæk level 1 keycardet her. Ja, det var lige det. Så skal vi tilbage, og så skal vi derhen igen. Oh my god. Så hvordan putter vi level 1 keycardet? Okay, fine. Very fine. Fine, fine, fine. Fuck dig. For hver gang jeg har sagt noget, så går det altid godt. Næste gang, så tror jeg bare, at jeg lytter til, hvad du siger. Hvis det her ikke bliver noget godt ind eller output, så lytter jeg til, hvad du siger. Det bliver meget sikkert. Kæft. Er du sikker? Ja. Det har du styr på? Ja. Så har vi det mindst i level 2. Hvad så, hvis den bliver level 3 lige pludselig? Men så er det fint. Fuck om til livet. Så er det level 2. Boom. Hvad er den der vej? Den vej har vi lige bare. Hvem er der gemmer sig bag døren? Spændende. Nej, dog ikke. Hvad fuck er det der? Det var bare det der. Hvor knappen er? Den var der. Jeg er sikker på, at det var der, ikke? Ja. Vent lille, går han igennem døre? Wait a second. Okay, det gør han. Hvad gør vi nu, Sax? Svæver han? Han svæver. Han er fucking høj. Prøv, det kan være, han gerne vil tilbyde os et eller andet sjovt. Prøv, han ligner altså en vildt. Han ligner en troværdig giler. Kom on. Han ligner en troværdig. Kom on. Vil du derind? Nej, jeg vil ikke derind. Okay, så går vi den der. Er han bag os? Ja. We fucked. Kig på ham. Hallo. Er det bo? I det bo. Let's go. Det er kun fordi, vi ikke gider have noget af det, han solgte. Nå, er du klar? Men prøv at kigge bag dig. Fuck mig. Jeg tænkte nok.